you'll have a real good time. And I wish you happy birthday, baby mine. Happy birthday, baby. May all your dreams come true. The way I'm happy too. This special day, I like to say I wish you happy happiness. I hope you're feeling fine. Now you'll have a real good time. And I wish you happy birthday, baby mine. Happy birthday, baby. May all your dreams come true. The way I'm happy too. This special day, I like to say I wish you happy happiness. I hope you're feeling fine. Now you'll have a real good time. And I wish you happy birthday, baby mine. Happy birthday, baby. May all your dreams come true. The way I'm happy too. This special day, I like to say I wish you happy happiness. I hope you're feeling fine. Now you'll have a real good time. And I wish you happy birthday, baby mine. Happy birthday, baby. May all your dreams come true. The way I'm happy too. This special day, I like to say I wish you happy happiness. I hope you're feeling fine. Now you'll have a real good time. Hjerteligt tillykke, elskede Tullemor. Du bliver 30, det er jo simpelthen så vildt. Altså, du er født klokken 6.19. Så det vil sige, skal jeg lige tænke mig om. Det vil sige 10.49 om formiddagen i Indien. Det er lige præcis der, du bliver 30 år. Jeg savner dig. Jeg savner jer begge to. Der er meget stille dernede i stueetagen. Det er ikke meget at se til det der franskmænd. Så jeg glæder mig meget til, at I er hjemme igen. Og Tullemor, jeg er simpelthen bare så stolt af dig. Du er sød, du er kærlig, du er klog. Du er klog på livet. Du sætter dig nogle mål, og så går du bare benhårdt efter dem. Undervejs, så justerer du dem lidt, og så går du ud af den sti, og der kommer du også bare i mål. Det er meget, meget imponerende. Så nyd det nu. Jeg ved jo, I er et sted, et luksussted, og nyd det, hygge jer. Drik noget champagne. Det er fantastisk. Hjertelig tillykke. Vi ses. Tillykke med fødselsdagen, Chiel. Stort tillykke med de 30 år. Jeg håber, du får verdens bedste dag på Sri Lanka sammen med Mold. Jeg savner jer begge to og glæder mig til, at I kommer hjem. Jeg ser virkelig op til dig, fordi jeg synes, du er den sejeste i hele verden. At du bare tager ud i verden og prøver nye ting og jobs og prøver at bo der. Og jeg synes, det er så sejt. Du er den bedste søster, og jeg glæder mig til, at du kommer hjem. Og så håber jeg bare, at du får verdens bedste dag. Jeg håber, at du kommer til at elske den her video, og jeg glæder mig så helt vildt til at se den. Ha' verdens bedste dag, og hils Mold mange gange. Stort tillykke, jeg elsker dig. Hej. Hej Mathilde, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, det går godt. Jeg glæder mig til, at du kommer hjem. Vi ses. Hej. Hej kære Mathilde, jeg savner dig. Det kan du lige tro. Jeg fatter ikke en lyd af, at du bliver 30 år. Jeg synes, du var den lille pige i flokken, og vi havde det altid så hyggeligt. Både når vi var på Åbovænge, eller vi var på Langeland med farfar. Og alle de år har vi jo haft
det er helt vidunderligt med hinanden. Og det er så sjovt at se sådan en lille, beskeden og nervøs pige, der altid gemmer sig lidt bag de større børn, er blevet så stor og kan så meget. Og er ude i den store verden, og det beundrer jeg dig meget for. Så i 1000 gange tillykke, og jeg glæder mig til, at vi ses igen. Ha' det godt, skat. Hej Mathilde. Jeg håber, du får en virkelig god fødselsdag. Kæmpe tillykke. Jeg håber, du har en virkelig god dag i Indien med nogle gode gaver. Og du har nogle gode oplevelser, og du får godt mad. Jeg ønsker dig en virkelig god fødselsdag, og jeg savner dig virkelig meget, og jeg elsker dig virkelig meget. Og du er min YK forever. Så derfor håber jeg, at du får den bedste fødselsdag i verden. Stort tillykke fra mig. Tillykke! Tillykke! Tillykke med de 30, Tille. Vi håber, du har det mega godt i Indien, og at du bliver forkælet rigtig meget. Det ligner i hvert fald, at du har det dejligt, og at du får spist noget rigtig god mad, og at du kommer på lidt forskellige ture. Det ser i hvert fald rigtig godt ud i chatten. Og så håber jeg, at de behandler dig godt på ambassaden. Du går i hvert fald ikke glip af noget vejr herhjemme. Nej. Der skal nok komme godt vejr, når vi kommer tilbage. Det regner ekstremt meget og er mega godt. Så vi håber, du får al den sol, vi andre ikke får. Og hygger dig rigtig meget. Og så glæder vi os til, at du kommer hjem. Det bliver rigtig dejligt. Hej! Hej. Tillykke med fødselsdagen. Håber, du har det godt i Indien. Dag Mathilde. Tillykke med fødselsdagen ude i Indien. Du skulle have haft en hilsen for os alle tre, men Dagmar hun er til noget frygtelig popkoncert i Royal Arena. Vi er meget bekymret, men hun kommer senere. Men du får en hilsen fra mig, og så får du en hilsen fra kokken, for jeg får næsten aldrig lov at lave mad mere, fordi de valgte mig at lave mad hele tiden. Tillykke Mathilde. Jeg håber, har du rigtig godt i New Delhi, og hvor end du er. Og jeg så, du har været til Travis Scott-koncert, og det er bare mega fedt. Jeg kunne desværre ikke den dag. ja. Så tillykke og hyg dig. Vis lige, hvad du laver af mad. Jeg laver grøntsagstærte. Vi har vores grøntsager her, og så tærten, den er i gang med at blive forbragt. Ja, den står derinde. Så ja, tillykke. Tillykke, vi glæder os til at få dig hjem. Farvel. Hej Tille. Stort tillykke med fødselsdagen. Vi håber, du får en fantastisk dag i Indien, og Malte får fejre dig max. Vi vil gerne byde dig stor velkommen til 30'erne. Det er jo ligesom 20'erne, bare med lidt mere økonomi. Og vi synes, du er mega sej. Du har altid gået efter alle dine drømme, stilet højt og indfriet dem. Og så er vi jo ofte inspireret af dine stærke visuelle udtryk, og det gælder både flotte outfits og fed indretning. Og så vil jeg bare sige, at hvis køkkenet skulle have en ny farve, så får vi snart rigtig mange farveprøver til overs. Og vi sender kram og glæder os rigtig meget til at se jer igen og fejre dig. Måske med en middag i det nye hus. Knus! Hej hej! Hej Mathilde. Stort tillykke med din 30-årige fødselsdag. Det er lige før jeg også skal huske, dengang jeg fyldte 30 år. Men det er et stykke tid siden. Det er jo helt vildt specielt, at du er i Indien. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag. Og her er der lidt billeder fra DR, hvor jeg lige har pause fra arbejde. Det er det indre gade. Og så kan vi kigge ud her. Så ser man lidt ud over fælleden og metrolinjen, der er noget at køre der. På sådan en rigtig grå novemberdag. Men jeg håber, det er lidt finere vejr hos dig. Ha' det godt, og tillykke med dit nye årti. Hej! Hej Mathilde! Stort tillykke med fødselsdagen. Håber, du får en dejlig dag med Malte på Sri Lanka. Vi glæder os rigtig meget til at se dig igen. Knus og kys! Hej! Hej Mathilde, du bliver 30 år. Stort tillykke. Det er ikke til at se det, hvis man ikke lige ved det, men det gør vi jo. Vi håber, at du bliver fejret, som du fortjener. Og håber, du får en dejlig dag, og hils Malte mange gange. Vi glæder os til at se dig i starten af det nye år. Hej! Hej, tillykke! Hej Mathilde. Stort tillykke med fødselsdagen. Vi har desværre ikke mulighed for at sende dig et buket blomster, så du kan nyde synet af nogle af dem, vi har herhjemme. Bum. Og bum. Er I klar? 3, 2, 1.
Tillykke med fødselsdagen! Stort tillykke med fødselsdagen, Mathilde. Jeg håber, du har det mega godt i Indien, og at du får en masse dejlige minder med derfra. Jeg glæder mig til næste gang, vi ses, så jeg kan høre om din rejse. Tillykke! Fødselsdag, hun sikrer sig en gave. Hun elsker sig med dejlig chokolade og kager til, når vi råber højt, vi kan. Hun sikrer sig en gave. Hvis du siger, vil gratulere. Tillykke med fødselsdag, Mathilde. Og Mathilde, tillykke, siger Nora. Hej Sille. Tillykke med fødselsdagen. Ja, tillykke med fødselsdagen. Håber du får en fantastisk dag nede på Sri Lanka. Du kan se, så er vi i Alsace, og vi er på gåtur ude i vinmarkerne sammen med vores gode venner Torben og Mette. En gåtur på omkring 17-18 km i dag. Men fantastisk. Håber du får den bedste dag, og vi ønsker dig alt det bedste. Vi ses, når du kommer hjem. Hej hej. Hej. Kære Mathilde, hjertelig tillykke med fødselsdagen. Vi håber, du har en god dag i Indien. Det har du fortjent. Hej Mathilde, et lille sidste tillykke for klippeholdet her hos Faster. Ja, så igen super stort tillykke med de 30. Det er helt vildt, hvor altså jeg husker dig som 20 år sidste gang jeg så dig. Så tillykke.